Sådan. Der var engang en fe, som der skal snakke med prinsen, men lige pludselig så kunne han ikke finde prinsessen, fordi den var blevet væk. Okay. Heksen kom. Så. Og lige pludselig, så var der en prinsesse, som der var mindre end prinsen. Det hele blev... Så var der lige pludselig... Kan prinsen ikke blive mindre? Jo. Og så blev prinsen lige pludselig fortryllet død. Nå. Fordi den onde heks, hun ville fortrylle alle døde. Men lige pludselig, så kom der en, der hed Jeremiah. Mm-hmm. Og hun var i gang med at skabe den onde heks. Og nu var den også tid. Hvorfor er jeg ikke med? Så kom der en, der hed Rune. Og han var verdens stærkeste dreng. Og han sagde til den lille pige: hey, skal du ikke med ud og lege gemmeleg? Det må jeg ikke for min mor. Det må du ikke for din mor. Jamen, skal vi gøre det alligevel så? Hvis jeg fortæller det, så har jeg stor skidt måned. Hov. Hvor blev du af? Ej. Og så blev pigen lige pludselig væk. Og så måtte Rune gå hjem. Men så mødte han en prinsesse. Hvad sagde prinsessen? Bare jeg havde fundet en prins, som der var større, sejere til at krige, til at kæmpe. Okay. Sådan, nu kan du godt bevæge den. Han er stor, hva'? Han gør sådan der. Han kan også blive endnu større over hele verden. Så stor. Nej, så ser jeg. Så stor. Så stor. Hallo. Han skal være så stor, Sofie. Nej, nu fylder han jo det hele. Se Rune. Oh. Sådan der. Og så var der en prins, som der levede lykkeligt til deres dage siden. Men han stod ved træet, og lige pludselig så kom der en prinsesse og så sagde prinsen: hej, jeg er en god kriger til at kæmpe. Men så kom der lige pludselig, men så sagde prinsessen: nå, er du det selv? Jeg leder også efter en. Ved du, hvor jeg kan finde en? Jep. Hvor? En fortryllet skov. Prøv at vente, hvad for en? Okay. Den der. Der er ikke nogen der. Nu er du væk. Okay. Hov. Okay, nu er den historie færdig. Ikke godt, Rune? Så skal vi se filmen.